Hej, her er biltesteren og Volvo V90 Cross Country. Først skal vi lige have den kommercielle del på plads. Denne video viser vi sammen med Lightboxen, som tilbyder udlejning af tagbokse, bagagebokse til anhængertrækket og snekæder, hvis du lige står og mangler så noget. Helt ned til 68 kroner om dagen koster det, og så hjælper Lightboxen jo med alt lige fra booking over montering til rengøring. Indtil videre er Lightboxen kun at finde i Storkøbenhavn. Du kan se mere på lightboxen.dk. Der er noget majestætisk over en Volvo V90, ikke? Og især i det her cross-country-trim, hvor den ud over de lækre skærmbeskyttere også har fået en lille smule øget frihøjde, jeg mener omkring 6 cm i forhold til den almindelige Volvo V90, så er den ud over det majestætiske nu også pludselig blevet en bil, der har fået noget wow-effekt over sig. Jeg er jo normalt ikke til høje biler, altså SUV'er og crossovers, jo, de har en nemmere ind- og udstigning, men det er vel egentlig også det. Jeg er klart mere til sedaner, stationcars og hatchbacks, fordi de giver mig en bedre køreglæde, end jeg får i en crossover eller en SUV. Det er egentlig så simpelt. Men lige i tilfældet Volvo V90, der må den faktisk gerne være lidt højere. Jeg synes ikke, det gør noget, at den har den her øget frihøjde på omkring de 6 cm. Bilen er det oplagte valg for dyrlægen, der også har landbruget som kunder, fordi en Volvo V90 Cross Country kan komme helt ud på en mark, fordi den har Volvos eget udviklede AVD-firehjulstræk, som egentlig er sådan et intelligent firehjulstræksystem, hvor den som udgangspunkt trækker på forhjulene, men hvis den får brug for at tage de to baghjul i brug også, hvis den skulle miste greb på forhjulene, så går den også i gang med at trække på baghjulene. Det virker rigtig godt, det her AVD-system fra Volvo, som så er med til at sikre, at dyrlægen når helt ud til koen ude på marken, uden at risikere at sidde fast. Men du behøver selvfølgelig ikke at være dyrlæge for at vælge en Volvo V90 Cross Country. Volvo mener jo, at den tiltrækker den aktive familie, som lige smider et par mountainbikes på taget og bagpå, og så ellers kører ud i ødemarken og triller rundt på de her mountainbikes i nogle timer. Du kan også smide en tagboks på taget og køre på familiebesøg i den anden ende af landet i den, eller bruge den som rejsebil sommer og vinter med en tagboks på taget. Og som du kan se på billederne, så har jeg haft en tagboks på bilen her. Jeg har kørt en fast tur fra Esbjerg til Kolding af landevejen og vendte retur af motorvejen, og kørte så hjem og afmonterede tagboksen og tagbøjlen, og kørte så den samme tur igen, uden tagboks og tagbøjle. Jeg havde små 70 kilo i tagboksen, og efter de her 150 km uden tagboks på, der har jeg haft et gennemsnitligt forbrug, der hedder 10,7 km literen. Det er sådan nogenlunde. Bilen er vist opgivet til 12,8 eller sådan noget. Men det er jo ikke altid, det lige passer, det her forbrugstal, som producenterne oplyser. Men det, der er interessant, er, da jeg vendte retur, efter at have kørt med tagboks med de her 70 kilo op på taget, der havde mit gennemsnitlige forbrug 7,1. Den sluger altså en del brændstof, når den kører med tagboks på. Det er jo næsten som hvis jeg havde haft en campingvogn på krogen. 7,1. Den støjer også rigtig meget, når den kører med tagboks på. Jeg ved ikke, om det er på grund af de originale tagbøjler, som sidder på bilen her, eller om det er bare fordi, det blæser ekstra meget herude i det vestlige Jylland, hvor jeg bor. Og så har jeg været rigtig spændt på, om Volvo langt om længe har fået styr på det automatiske op- og nedblænding, som jeg bøvlede med sidst jeg kørte Volvo V90 for et års tid siden. Prøv lige en gang at se med her. I går kørte jeg hjem fra Viborg, mens det var mørkt, 146 km, og der fik jeg det lange lys af modkørende bilister hele 67 gange. Det er ikke godt nok Volvo. Jeg har prøvet det før i andre Volvo-modeller, hvor det automatiske op- og nedblænding af lyset heller ikke virker efter hensigten. Jeg synes, det er ærgerligt. Få nu styr på det, Volvo. Eller send et par spioner ned til Audi og BMW, for de kan finde ud af det. Sådan sagde jeg sidste år ved den her tid, da jeg kørte i en Volvo V90 med dieselmotor, og nu har jeg så fået muligheden for at tjekke op på, om Volvo har fået styr på den automatiske op- og nedblænding. For jeg tænker, der må da være andre end mig, der har lagt mærke til, at det her system det ikke fungerer helt efter hensigten. Der må være nogle Volvo-ejere derude, som er godt træt af at blive blændet i tide og utide, fordi de kører i en bil, der ikke helt har styr på det med at blænde op og ned, når den nu engang er sat til at gøre det automatisk. Så jeg har kørt en del i mørke i den for at finde ud af, om problemet stadigvæk er der. Og rent faktisk så har jeg kun mødt 3 biler alt i alt, som har blændet af mig. Jeg ved ikke, om det er fordi, at de har haft blændet ned for tidligt, eller om det er bare fordi systemet på den her ikke virker helt som det skal. Men jeg vælger at tro på, at det er det første og konkludere, at Volvo nu endelig langt om længe har fået styr på den automatiske op- og nedblænding. Det manglede også bare, for det virkede faktisk ikke særlig godt før. Noget andet, der er blevet bedre, er infotainmentdelen, som nu er Google-baseret. Det responderer hurtigere end før, det er langt mere brugervenligt og noget hurtigere end det tidligere system fra Volvo. Stadig stilren og meget afbalanceret i det visuelle udtryk, det er sådan, det skal være Volvo.
Ellers vil jeg sige, at med 250 heste, 14 ponyer fra mildhybridsystemet og 350 Nm, så kommer du aldrig til at mangle kræfter i en V90 Cross Country. Jeg synes, det er fedt, at den en gang imellem kører med firehjulstræk. Det betyder noget for sikkerheden. Forleden dag der var jeg ude i en kurve, hvor der lå lidt blade og noget jord, og der kunne jeg altså mærke, at baghjulet lige var inde at tage fat en gang. Safety first, som Volvo siger. Prisen 751.000 kroner for den her Volvo V90 B5. Cross Country. Det er mange penge, det ved jeg godt, men det er jo nok de færreste, der går hen og hæver 751.000 kroner i banken og går hen til Volvo og smider dem på disken og kører derfra i en V90 Cross Country. Beskatningsprisen og privatleasingprisen er straks meget mere interessant, og her hedder beskatningen 651.000 kroner, mens den kan privatleases for små 7.000 kroner om måneden med 35.000 kroner i udbetaling. Det er trods alt lidt mere spiseligt.